Okay, jeg vil fortælle om den her refleksionsopgave, og hvad jeg ligesom har gjort mig overvejelser. En typisk studiedag for mig, det er sådan en studie, sådan fysisk fremmøde, og så er det eventuelle lektier, eller så er det hjem. Det fungerer rigtig godt for mig. Jeg har ligesom lavet et schema for mig selv, og sådan at have nogle specifikke dage, jeg læser lektier. Så sådan søndag, der læser jeg lektier til mandag og tirsdag, og så mandag efter skole, på skolen, der læser jeg lektier til onsdag og fredag. Det gør egentlig, at jeg får noget struktur, og sådan gør, at jeg ligesom kan tillade mig selv at holde fri, måske sådan onsdag eller torsdag. Selvfølgelig, hvis vi læsemængden er meget i den uge, så kan jeg godt finde på, eller så læser jeg lektier tirsdag efter skole, fordi det fungerer rigtig godt for mig sådan at blive på skolen og læse lektier, fordi så er jeg allerede sådan i et miljø, som sådan er sådan studieorienteret, og hvis jeg kommer hjem, så kan jeg fange mig selv i at blive sindssygt distraheret af enten at snakke med min roomie, eller sådan at lægge mig i min seng, eller lige gøre, hvad end der lige passer mig. Men hvis jeg er på skolen, så er jeg ligesom i det her miljø, og der er ikke rigtig noget, der sådan... Jeg føler ikke, der er noget, der sådan distraherer mig på samme måde. Og jeg synes, det er rigtig rart at have den her struktur, så når vi har lektier, så synes jeg, det er vildt rart, når sådan læreren eller underviseren har lavet sådan nogle fokuspunkter, som man kan fokusere på, eller en prioriteret rækkefølge. Det kan også hjælpe sindssygt meget, fordi nogle gange, så er der ret meget lektier, og så kan det være svært at vide, hvad der sådan egentlig er sådan fokuspunktet i det hele, og så kan jeg fange mig selv i at gå lidt død i det, og blive lidt sådan forvirret over det hele. Så det hjælper mig meget, og det fungerer rigtig godt for mig, sådan, at lave sådan en overblikslæsning og skimme det, fordi så kan jeg ligesom sådan, hvis der er meget, ligesom sådan komme igennem det hurtigere, men samtidig så hjælper det mig ved, at jeg ikke skal læse måske 100 sider, fordi så går jeg nemlig død i det. Så det hjælper for mig til sådan bedst muligt at forstå det faktisk. Og jeg synes også, at sværhedsgraden i lektierne og det vi læser, differentierer sindssygt meget fra fag til fag. Sådan et fag som livsoplysning er nok et af de fag, som jeg har sværest ved at forstå nogle af de tekster, vi læser i. Men så der ved jeg også, hvor jeg skal prioritere min tid i form af læsestof. Og noget, der også har hjulpet for sindssygt meget, er, hvordan man organiserer sine noter. Og sådan, det var det fra vores studieassistent Freja, hun fortalte om det her i OneNote, hvordan hun organiserede sine noter. Og det hjalp mig bare sådan på en eller anden måde, fordi i starten havde jeg ikke nogen struktur over det, og skrev bare. Men nu har jeg fået sådan en struktur ved at skrive, sådan, hvilken uge man er i, og så emnet, og så sådan, hvilke materialer man har, og så ligesom bare noter til det, man læser, og ja, det man læser. Og det har i hvert fald givet mig mega godt overblik, og jeg synes, det er meget nemmere at finde rundt i mine noter nu, end det var sådan i starten af studiet. Og jeg synes også, at arbejdsbyrden har været fin indtil videre, men jeg synes, det har været svært at sådan, det der med at administrere det uden for skolen. Sådan fair nok, man kan sige, ja, vi laver det i skolen, fordi vi har tid, men det her med at være sådan, hvornår kan vi gøre det uden for skolen, hvis man har en større opgave for eller noget, det synes jeg er svært. Fordi det er sådan, at man jo har været sin hverdag også. Så det her med at prioritere det. Og en anden ting, som vi også har snakket om, det her med studiegrupper, det synes jeg har taget meget af min energi, og jeg faktisk har taget meget af min energi, og ikke altid givet mig særlig meget. Og det er jo også noget, der har fyldt rigtig meget og været meget frustrerende. Men sådan overordnet set, så synes jeg, at det går godt, og jeg synes, jeg har fundet meget mere tilpas i studiet, og sådan, ja, selvom det stadig er meget nyt det hele, så synes jeg, at det overordnet set går godt, og jeg føler mig godt tilpas.